God aften, og velkommen her til Ry Skov. Vi har i aften en pibespecial, og vi skulle mødes med Søren Ryge her om faktisk nu. Det bliver spændende at se. Ja, de fandt herud. Det ligger lidt afsides. Ja, det er rigtigt. Jeg kan lige have sug i piben. Et øjeblik. Jo, det er jo Ry Skov. Har leget meget her som børn. Ja. Er det noget, de snakker om? Jamen lad os se lidt på det. Deres opvækst. Jeg må nok sige, at det startede nok, da jeg var 5 år gammel, og jeg begyndte at ryge lakridspiber. Ja. Senere da gik jeg over til at ryge lidt større ting. Trehjulede cykler, redskaber fra skolen, tavlekridt og så videre. De har jo mange piber. Ja, det har jeg. Jeg har en del. Jeg plejer at sige, at der findes en pibe til hver forskellig lejlighed, både hverdag og fest. Ja. Men vi kan jo gå hjem til mig og se min stadig voksne samling. Piber både fest og uddannelse. Ja, Søren, det er jo din garage. Det ser interessant ud. Jamen, det er alt sammen noget, jeg sådan går og pulser på og ryge lidt på. Fra tid til anden. I en sneskov, der har vi her en benzindunk. Men lad os se på porerne. Nå, men lad os få i lige den her. Ja, det er noget andet med almindelig tobak, så nogle porer der. Her er min gummistøvle, den er... Jeg har også prøvet på. Det er mine unge dage. Vil I prøve selv? Nej. Ja. Der er ingen fysiske begrænsninger på piberygning. Vores lille sø heroppe i rygeskaftet. Jeg har fået en del klager om, at jeg er begyndt at ryge vores husholdningsaffald. En rigtig god blandet smag. Nu har jeg tændt op i den for at demonstrere. Det er godt. Prøv selv, prøv. Ja, den er god. Du har jo mange almindelige piber. Hvis du lige går et skridt tilbage, så skal du se. Hej her. Ja. Nu vil jeg præsentere dig for mit trofæ her i garage Toyota Carina 2. Ikke noget man skal prøve på selv. Det kræver mange års øvelse. Gå ind i bilen og start den op og giv den godt gas. Ja, det er godt. Og giv den gas. Ja, hold. Ja. Man skal passe på, hvad man lægger sig i lag med. Også selvom man er rutineret piberyger.